når sådan to stammer på et tidspunkt måske slår sig sammen, så har man to forskellige grundreligioner, kunne man kalde det, der nu skal til at passe sammen. Og så må de gamle så finde ud af, hvordan får vi det her til at passe sammen. Jeg tror, de kalder det andre religioner, de allermest primitive, fordi de handler om sådan en ukendt kraft i naturen, som man gør en hel masse for at undgå. Et af de mere skøre eksempler er en afrikansk stamme, en antropolog undersøgte, så de var kvægeavlere, og så undrede han sig over, at høvdingen altid gik bare rundt i bærestol. Og ellers så man ham aldrig. Og så spurgte han sig for, og så fik han det jo. Han havde så kraftige mander, at han måtte overhovedet ikke gå på jorden, for hans fodspor kunne sætte en farlig mander, som kunne skade kvæget. Så det arme menneske, han måtte kun forlade sit hus i bærestol af frygt for, at denne mander skulle skade. Og ingen kan rigtig forklare, hvad det gjorde. Altså, det var så deres opfattelse af det, som jo ikke har hørt nogen steder hjemme i, efter hvad vi ved. Men for dem var det jo altså dybt alvorligt og helt seriøst. Så der er flere forskellige ting, der skal samarbejdes. Og så begynder man at lave religioner, hvor guder får menneskeegenskaber. Og den stærkeste eller største, som man finder, det må så være byens hovedgud. Og på et tidspunkt, så bliver byerne sluttet sammen i større samfund, og så må man igen til at finde et eller andet, der passer. Og derfor, hvis man kigger tilbage i historien, der har været babyloniske, der har været assyriske, der har været egyptiske, der har været guder, som mange så inden har talt på. Dem vi bedst kender, det er de græske guder, hele Olympus. Fantastiske familie, som ikke er til at huske, hvad hedder alle sammen, når vi går og laver. Men de har alle sammen menneskelige egenskaber. De slås, og de snyder, og de er nøjagtigt som mennesker til sig. Og det er så fint på det tidspunkt. Og i øvrigt er det nok derfra, at man begyndte at snakke om troen og ikke troen. Fordi det gamle Hellas var jo en heksekæde af forskellige samfund. Der kom folk, der flygtede fra krige rundt omkring, og der kom købmænd, og der kom handlen og slog sig ned med hver deres guder. Og hellenerne selv havde deres guder på Olympen. Og de, der troede på dem, jamen de var så selvfølgelig rigtige hellener. Og de andre, men de troede ikke på deres guder. Så de var ikke teister efter hellensk forstand. Og når de ikke var teister, så måtte de være ateister. Det siger sig selv. Tingene kan være symmetriske eller asymmetriske. De kan ikke være begge. Og derfra stammer det formentlig oprindeligt. Men efter 2000 års kristendom i Vesten, så har det drejet det at ændre karakter til, at nu er det bare dem, der ikke tror på Gud. De var hedninger, de var kætler, de var alt muligt andet. Og så var de ateister. Og det bliver ligesom hængende i dag, det der negative. Det. Vi er ikke med i fællesskabet, vi duer ikke, synes det. Og de har jo stadig flertal. Det må man indrømme. Hvad er vi lige 10% eller 15% af ateister? Jeg tror ikke, man bliver ateist, sådan, fordi man bestemmer sig til det. Jeg tror, det begynder med, at man kommer lidt i tvivl om det, man har lært nu også er rigtigt. Og så undersøger man, tænker lidt over det, snakker med den ene og den anden. Og så en dag så opdager man, at det der, det kan jeg ikke bruge til noget. Men jeg vidste egentlig ikke, det tror jeg da ikke, hvad en ateist var, før jeg var temmelig voksen. Men jeg vidste med mig selv, og det ved jeg allerede inden jeg kom ind som soldat, vidste jeg, det der kan jeg ikke bruge til noget. Men fra ligesom at få den overbevisning af, at det der, det er noget gammelt overtro, og så til at sætte ord på, der er langt. Og det plager mange ateister, det ved jeg, jeg kan læse det, men jeg skriver det, argumenter for, at de ikke tror. Vi mangler ofte noget, for nu har vi så fået lidt i de senere år, men der har manglet nogen, som skarpt og tydeligt sagde, at man kan sagtens leve sit liv uden og skulle lulle sig ind i troen på usynlige vaner og ønske det. Jeg er født i en familie af den slags, man siger, hjemme med klaver, men vi var ikke meget kristne hjemme. Gik aldrig i kirke.
Men jeg blev da døbt, og jeg blev også konfirmeret, fordi det gjorde man. Det lå i tiden af ordentlige mennesker, de overholdt spillereglerne, sådan som Emma Gadbjørn blandt andet havde beskrevet dem. Og derfor talte man ikke om religionen, fordi, og erotik og politik, det var fyreemner, når der var selskaber, og der var mennesker samlet. Og det er vel stadigvæk mærkeligt nok sådan, at du kan snakke politik, og folk på over skriger hinanden. Nogle steder kan du også snakke erotik, uden at det går helt galt. Men du kan sgu ikke snakke religion, uden at det går galt. Som jeg har forstået agnostikerne, så siger de, vi kan hverken bevise det ene eller det andet, og derfor tager vi ikke stilling til det. Og det kan da godt være et rimeligt synspunkt. Men jeg har ikke brug for beviser. Jeg er tilfreds med, nogen kan kalde det indicier, men jeg er tilfreds med sandsynligheder. Og når jeg siger, jamen det er intet for mig, der antyder, at der skulle være ringeste sandsynlighed for, at der skulle findes nogen guder. Derfor tror jeg ikke på dem, og derfor er jeg ateist. Mens agnostikeren forholder sig som lidt tvivlende og siger, har muligheden er der vel. Derfor kan jeg ikke rigtig, se det klare i at være agnostiker. Det er okay, jeg kan også være i tvivl om mange ting. Fordi vi er jo nødt til at tro på en hel masse. Ingen mennesker er alvidende. Vi ved sgu ikke ret meget i virkeligheden. Jeg er nødt til at tro på dem, der skriver om kaosteorierne, selvom jeg... Jo, jeg fatter sådan lige en lille bitte smule, men jeg har prøvet... Jeg har købt to bøger stående, jeg omhyggeligt har forsøgt at læse. Og jeg er nødt til at stå af ret hurtigt, jeg fatter det ikke. Jeg fatter heller ikke superstrengen, der kan krølle sig op i 22 dimensioner. Jeg kan holde de fire i hovedet højst, så kan jeg ikke visualisere mere. Det er altså, at min hjerne er altså ikke indrettet åbenbart. Jeg kan ikke forstå det. Men jeg er nødt til at tro på det, fordi jeg kan se, at alle de Nobelpristagere og topvidenskabsmænd, vi kender, de omgås sådan noget som, med samme selvfølgelighed, som vi andre omgås vores middagsmad og leverpostej. Det er for dem helt naturligt. Og det er kloge folk, der har brugt hele livet på at arbejde med de ting. Og de siger, jamen, det er en forudsætning for, at det kører, det er en del af det videnskabelige verdensbillede. Så er jeg tilfreds, jamen, det tror jeg på. For det er fornuftige folk, der har sagt det. Og der er ikke noget, som er i strid med naturvidenskabens øvrige påstand. Men jeg er nødt til at tro på det, fordi jeg kan ikke vide det, jeg kan ikke sætte mig ind. Jeg kan ikke selv efterprøve det eller konstatere det. Og det ville jeg jo heller ikke have tid til. Der er tusindvis af ting, hvor man er nødt til at sige, hvis folk, der har forstand på det, kloge mennesker, siger sådan, og det lyder fornuftigt i mit verdensbillede, så er jeg villig til at tro på det, selvom jeg ikke helt kan fatte alle detaljerne.